Renault Talismans karakteristiske førerposition er high-tech og af førsteklasses kvalitet. Den indeholder et 7-tommers TFT-farvedisplay, som kan omkonfigureres og giver sand køreglæde. Displayet kan brugertilpasses i mange forskellige stile og farver. Knapperne til styring af computeren i bilen er placeret på rattet. Den håndfri telefonfunktion, fartpiloten og hastighedsbegrænseren. Afhængigt af versionen leveres Renault Talisman med et soltag. Taget og gardinet kan åbnes og lukkes med kontakten på taget. Sæderne giver allround komfort og støtte, og hjælper især med at begrænse sidelæns bevægelser. Afhængigt af versionen kan disse sæder indstilles elektrisk med kontakter i siden på selve sædet. En kontakt giver direkte adgang til menuen Sæder på multifunktionsskærmen. Afhængigt af versionen kan der monteres opvarmede sæder foran. Tryk på kontakten på det sæde, der skal opvarmes, når tændingen er slået til. Tryk igen for at sænke temperaturen. Systemet regulerer automatisk opvarmningen og deaktiverer den, hvis det er nødvendigt. Afhængigt af versionen, fås sæder med aktiv ventilering, så opvarmningen eller ventilationen kan forstærkes i sædehynden eller ryglænet. Afhængigt af versionen, fås massagesæder. De indstilles via multifunktionsskærmen. Føreren og passageren kan drage fordel af funktionen nem adgang. Så sædet flyttes automatisk tilbage, når en person forlader køretøjet. Og det flyttes på plads igen, når der trykkes på startknappen. Du kan justere passagersædet ved brug af knapper på dit eget sæde. Det er funktionen til høflighedsjustering. Denne funktion kan aktiveres via multifunktionsskærmen. Afhængigt af versionen kan du gemme kørestillingen, positionen for frontpassagerens sæde og dørspejlets position ved kørsel frem og tilbage. Når køretøjet holder stille og motoren er startet, skal positionen for forsæderne justeres først, mens foden holdes på bremsepedalen og D vælges. Juster dørspejlenes position, når der køres frem. Og vælg derefter R. Og juster dørspejlenes position, når der køres baglæns. Vælg gem på multifunktionsskærmen for at gemme disse positioner. Der kan gemmes op til 6 justeringsprofiler. Du kan kun hente gemte positioner for førerens og frontpassagerens sæder, når køretøjet holder stille. Højde- og dybdejusteringen på rattet gør det let for føreren at finde en god kørestilling. Afhængigt af versionen kan rattet være opvarmet. Tryk på kontakten for at aktivere opvarmningsfunktionen i venstre og højre side på rattet. Systemet kontrollerer temperaturen og slukker automatisk. Renault Talisman har en automatisk parkeringsbremse, som sikrer, at køretøjet holder op med at bevæge sig, når motoren stopper. Når den automatiske parkeringsbremse aktiveres, vises meddelelsen parkeringsbremse til på instrumentpanelet, og advarselslamper tændes på panelet og kontakten. Så snart køretøjet begynder at accelerere, løsnes den automatiske parkeringsbremse.
Den elektroniske parkeringsbremse kan også aktiveres manuelt under et kort stop. Den låses automatisk op, når køretøjet startes igen. Bemærk, at den elektroniske parkeringsbremse ikke aktiveres, når motoren er i standby på køretøjer med funktionen stop og start.